茶师。Jeg overvejer lidt at melde mig på det der frivillige mere med og sådan der hvor man en gang om ugen skal sidde. Det er sådan 6. gang. Nej, det er det her, der hedder et eller andet meget, meget langt, vi ikke kan udtale. Det skulle være sådan lidt. Jeg ved ikke, om du får frisk, at begynde at tage et billede her. Jeg tror godt, at man må fotografere her. Jeg tror, det er okay. Ja. Altså, mor, folk kigger lige op med kameraet. Det er jo lige ikke her, der er i. Bare bære i dem, Agnes. Det kan du sagtens gøre. Jeg gør ikke nu, Agnes. Jeg har gjort. Jamen, jeg ved ikke, hvad det her er, faktisk. Det har at gøre med statu. Fordi hvis man skal lukke meget lys ind, så skal man jo holde meget stille på det. Ja, ja. Så man skal have det skæve stativ, sådan noget, ikke? Ja, flot. Kom jo. Gør det.